Jamen, så vil jeg tage over efter Nicolas. Som der står i programmet, så skal det jo handle om primært to ting. Jo, jeg skal lige høre, jeg vil helst ikke have sådan en headset på. Kan I høre, hvad jeg siger nede på bagerste række? Ja. Okay, ellers så må I sige til, ikke? Hvis jeg begynder at gå og mumle i skæggen. Punkt 1. Hvad er det, der gør, at vi bliver bange, når vi ser en gyserfilm? Hvorfor bliver vi bange, og hvorfor søren går vi så ind og ser dem, når vi bliver bange? Punkt 2. Så skal jeg tale lidt om de monstre, de klassiske monstre, men også selvfølgelig de oprindelige monstre, i hvert fald i den nordiske mytologi og i folkloren, som jo i vid udstrækning ligger til grund for nogle af dem, som vi kan genkende i filmene. Og de to ting hænger sjovt nok sammen på forunderlig vis, nemlig hvorfor vi er bange og hvad det er for nogle monstre vi ser, hvordan de er udformet og hvordan de kommer til os. Jeg skulle måske lige starte kort med at fortælle, hvem jeg er til dem, som ikke kender mig. Jeg er forfatter og har det her, det er jo min første bog, Væsner, som jeg faktisk kommer til at henvise en del til i dag. Fra 2001. Jeg skriver primært om religion og mytologi og folklore, som sagt, men derudover så skriver jeg egentlig med det som rød tråd om alt. Om det er musik eller biologi eller hvad det nu måtte være, historie, så er tingene jo bundet sammen. Men selvom jeg udgav min første bog i 2001, så har jeg jo skrevet, siden jeg var lille. Mine forældre kom sådan en kasse og sagde, her er dine børnetegninger, da jeg flyttede hjemmefra. Og så kiggede jeg i dem, så lå der et digt, jeg havde skrevet, da jeg var 4 år, og en novelle, jeg havde skrevet, da jeg var 6 år. Så det startede tidligt. Den hed Ført forureningsæslet. Meget spændende, skulle jeg hilse at sige. Det gik ikke så godt for æslet, men lad det nu ligge. Vi ser en gyserfilm. Lad os sige, det er en dreng og en pige, der ser en gyserfilm, og pigen hun bliver rigtig bange. Det kan også være omvendt. Og så synes kæresten, at han skal berolige hende lidt over at have set den her gyserfilm, og han siger han jo, det er jo bare en film. Det er vores hjerne ikke helt enig med os i. Fordi at hjernen kan sådan set ikke se forskel på, om i hvert fald hvis man fokuserer på nogle centre i hjernen, om du står i en kælder, og der er en, der er ved at myrde dig, eller om du ser en film om en, der står i en kælder og er ved at blive myrdet. Den gør det, at den siger til amygdala, som er sådan et angst, vrede, forsvarscenter, at nu skal den sætte noget adrenalin ud i blodet, fordi nu skal vi være opmærksomme, vi skal være klar til at forsvare os, fordi der kommer en fare. Det gør den, fordi at i et andet center, som hedder hypotalamus, den har sådan en idé om, hvad der er godt for os. Det er sådan vores verden, hvad der er trygt og sikkert. Og den har også nogle belønninger og nogle straffe. Så hvis jeg gør et eller andet, som hypotalamus siger, det her det er ikke godt for dig, altså for dens definition af, hvad der er godt for mig, så vil den straffe mig med ubehag eller smerte, eller hvad det måtte være, mens hvis jeg gør nogle ting, som den synes er man kan sige, artsfremmende, godt for min overlevelse, så vil den belønne mig. Og der kan man jo se en masse ting i vores adfærd, hvad vi gør, hvad vi ikke gør, og hvorfor vi gør det. Men det skal vi ikke ind på i dag. Kun indirekte. Jeg skal selvfølgelig også lige sige, nu plejer jeg ikke at følge sådan en manuskript, det gør jeg i dag, fordi jeg skal have nogle billeder med, så jeg skal lige huske, hvornår jeg skal vise et billede. Så hvad kan man sige, sammen med vores opvækst, hvor vi jo selvfølgelig lærer, hvad der er godt for os. Når lille Per vil hoppe ud fra en klint, så siger mor, det skal du ikke gøre. Og nu vil jeg drikke noget eddikesyre, eller hvad det nu er, så vi bliver hele tiden rettet til, hvad der er godt og sundt for vores overlevelse, for vores mentale helbred og for vores fysiske helbred. Og på samme måde har vi hypotalamus, som indover der laver sådan et trygsted. Og der kan man bruge eksemplet med en ø.
som ligger ude i et oprørt hav. Midten af øen, og det er så et eksempel, jeg vil vende tilbage til flere gange i dag. Midten af øen, det er jo så der, hvor vi er længst væk fra det farlige, mørke, dybe, urolige, og der kan vi egentlig godt lide at være. Det er så ikke ukompliceret, fordi at, så vi skal vende tilbage til om lidt, vi har også nogle drifter ud mod det der hav, som forklarer rigtig mange ting af vores gøremål, som ikke virker rationelle, men noget, der trækker i os en drift. Vi har altså den her midte, som vi gerne vil være på. Videnskabens verden, som jo ofte stiller sig over for religionens verden. Altså, hvis man har sådan nogle diskussioner med en videnskabsmand og en præst, så skal de altid sådan diskutere, hvad er den rigtige tolkning af virkeligheden. Og det er noget sludder, fordi de kan begge to bruges. Hvad hedder det? Jeg skal lige have min energidrik her. Bare til fest i nat, så har jeg ikke sovet så meget. Det er det ringgift. Men det virker. Nå. Hvad kan man sige? Videnskaben har jo brug for at måle på verden, og derfor gør den jo det, at jeg skal måle den her bog, og så jeg kan måle længden, og hvor meget den vejer, hvad den består af, osv. osv. Og det skal være det samme resultat hver gang, for ellers så køber vi ikke videnskabelige resultater. Derfor er videnskabens vigtigste, hvad kan man sige, mantra, det er, at beskueren, altså videnskabsmanden, og det han beskuer, det skal adskilles. Det går jo ikke, han synes, det her det er en virkelig lækker bog, og den er smuk, og sikkert nogle dejlige sider, fordi det er ikke særlig videnskabeligt. Så, og det kan man sige med alting. Du kan sige det om en solnedgang, eller et træ, eller den kvinde, du elsker, eller hvad det nu er. Du kan se det fra en videnskabelig side, hende, det, og du kan se det fra en følelsesmæssig side. Så videnskabens styrke er, at den kan måle og gentage sin måling, men den svaghed er, at den virkelighed, den prøver at måle på, som egentlig er vores verden, menneskets verden, for at finde ud af, hvordan er vores verden, der har den trukket mennesket ud af ligningen. Vi er ikke med i målingen. Så alt, hvad der hedder med sjæl og følelser og tanker, det er ude, det er isoleret fra den videnskabelige verden. Så, hvad kan man sige, den bekræfter sådan set for dem, der sidder midt inde på den her trygge ø, at det er et rigtig godt sted at sidde, fordi det kan vi måle, vi kan overskue det, og man kunne måske fristes til at sige, at vores verden, vores vestlige verden i særdeleshed, er midten af øen. Det er det civiliserede, vi tæmmer det vilde og det farlige, og så sidder vi inde i midten der og føler os trygge og har det sådan set godt med det. Men som sagt, så kan man bruge begge modeller, alt efter i hvilken situation man er. Hvis jeg har en date med en smuk kvinde, så er det en rigtig god ting, at vi har den samme forestilling om et sted, for eksempel. Ikke? Så hun siger, at vi skal mødes på den der café, at jeg også ved, hvor det er henne, og at vi skal mødes kl. 3, at jeg kan komme der. Så er vi i den videnskabelige verden. Ikke? Når vi så sidder over vores cappuccino, eller hvad det nu måtte være, og kigger hinanden i øjnene, så tager den anden model langsomt over. Så bare de skrovne. Så bliver der ligesom, altså så er det følelserne, der tager over, vi kigger hinanden i øjnene, finder en forbindelse til hinanden, forhåbentlig, et andet sprog, en anden model tager over. Og det bliver vi nødt til. Men det her er sådan set bare for at illustrere, at vi som mennesker er vant til at gøre det i vores hverdag, alle sammen. At vi skifter model alt efter, hvad vi skal gøre. Om vi skal spille noget musik, eller vi skal på diskotek og drikke hjernen ud, eller vi skal sidde på laboratoriet og lave nogle ting. Hele tiden modeller, vi skifter imellem. Men det giver altså også, når man bliver inde på den her, midten af den her ø, så giver det også en adskillelse, som vi så det i videnskaben. Vi er langt fra det der hav, det farlige, der hvor dynamikken og lidenskaben og alle de der ting ligger. Og det kan vi godt mærke, nogen mere end andre selvfølgelig, at det trækker i os.
Sådan var det ikke i de gode gamle dage. Der var vi betydeligt mere religiøse, og religion, det kommer af det latinske ord religare, som betyder at forbinde. Og det var simpelthen det, som religionen gjorde. Så hvad videnskaben adskilte i dag, det forbandt man igennem de religiøse ritualer og fester og optog, der var. Så religion betød simpelthen bare, at man gjorde noget for at forbinde sig i det her tilfælde med det der hav, det farlige, men også verdensskabende hav, som lå ude ved kysten. Og hvorfor var man mere forbundet i gamle dage, altså udover at man var religiøse mennesker? Jamen det var jo selvfølgelig fordi, at dengang var man betydeligt mere afhængig af naturen. I dag kan vi jo stort set leve uden naturen, ja, stort set i hvert fald, tror vi. Vi kan leve i vores huse, vi har kunstig lys, vi kan altid købe mad, hvis vi har penge, vel at mærke, i supermarkedet. Og alle vores fornødenheder og behov er dækket, uden at vi behøver at kigge ud af vinduet. Sådan var det jo ikke for 200 år siden. Der var der betydeligt flere, der var bønder og afhængige af jagt eller deres landbrug. Så derfor blev de tvunget til at følge med i naturen. Og det vil sige, at fra den mørke tid her ved jul, hvor at det hele var dystert og dødt, jamen så havde man nogle ritualer, som ligesom underbyggede den årstid. Og når foråret kom, så havde man nogle flere ritualer. Nogle kvinderne kaldte på den mandlige ånd og sagde, det var sådan en moder jord, der var træt af at være gold og død og mørk og kold. Og hun kaldte på sin mand og sagde, kommer du ikke og befrugter mig snart? Og så lavede man jo, så pløjede man og lavede en fure, og så kom man sæden i, og det er jo næsten rent seksuelt. Og sådan så man det faktisk også dengang. Så spirede det op omkring maj, og så blomstrede det i sit fulde flor ved midsommer, og man fejrede det ved midsommerfester. Og så høstede man, fordi at man vidste, at den golde tid kom igen, kom på lager, og til det vi kalder Halloween i dag, som jo oprindeligt var alle sjæles aften, jamen der kom de her ånder så, eller den her død, den kom ud af verden og ind i det mørke, så den kunne genopstå igen. Det fulgte man, det fulgte bønderne i særdeleshed. Og vi har da også en anden skildring, som faktisk følger det hele vejen året rundt, Asgård-rittet, som jo var, dem der kender til Asgård-rittet, kender det primært fra, at det var et rit af diverse guder. Der er en lang liste af der er mange, der har beskrevet det her rit i Norden og i England og i Tyskland osv. At der kunne være guder med. Her er der jo nok noget, der minder om Thor deroppe, og i hvert fald nogle vikinger der, og en valkyrie måske. Så det her, det er jo tydeligt et vinterrit. Og det var jo simpelthen, hvad kan man sige, man taler jo om, at der naturen moder jord, og så kom der den her ånd, som kom ind i naturen, så vi kan se, når tingene blomster frem. Og så var den i verden, og så tog den ud igen. Så den her cirkulation blev illustreret med det her rit. Odins Rai, eller Okurai, eller hvad det nu blev kaldt, var som sagt oftest det, man hørte om til vinter. Og det var simpelthen fordi, at hvis man er animist, så tror man jo på, at der ligger en ånd i alle ting. Der ligger en ånd i et træ, og i kornstrå, og en plante, og så videre, inklusive os selvfølgelig. Og når man så, når enten naturen døde af sig selv, eller vi høstede den, jamen så blev den ånd, den blev frigivet. Så man tog kornet og havde kun ligesom materien tilbage, kroppen tilbage, så man kom på lager til hele vinteren, og så var ånden fri. Og den kom så Asgård-rittet hentet. Der var et ved alle sjæles aften, som blev ført an af Psykopompos, som betyder sjæleføreren. Og så var der et til midvinter, så vi tager om lidt, som, hvor man skulle ligesom genskabe verden. Det her det er bare et eksempel på, jeg ved ikke hvorfor den skal der, det skal heller ikke være,
at man lavede optog, som fulgte med i det her optog. Der findes masser af gamle billeder om det, faktisk. Nu har du selvfølgelig fået et kristent islet, og det skete jo rimelig hurtigt, at man havde de her hedenske ritualer, havde de her hedenske optog, og efterhånden som kristendommen kom ind og prøvede at forjage den hedenske tro, som tog den rigtig mange år, der var nogen, der påstod, at det aldrig lykkedes, så har vi selvfølgelig nu i spidsen en biskop med Bibelen, som har fængslet, hvad der sandsynligvis er Krampus. Krampus var tidligere ham, der førte Asgård-riget an om vinteren, fordi Krampus betyder død. Så, bagefter ham, så kom man mand med kurv og frugt, det vil sige, det var det, som man havde høstet på året, og så det takkede man for, og det var med i optoget. Og flere andre, der er døden, tror jeg også, vi kan genkende her. Og måske en lille gobling eller et eller andet. Men det viser bare, at man lavede de her optog, og med kristendommen indtog, så var det selvfølgelig biskoppen, der fængslede den hedenske og trak afsted med ham. Men tidligere var biskoppen ikke med i det her optog. Hvor er vi hen i verden? Det her, det er i Danmark. Simpelthen. Det er meget bedre, den der. Her har vi de to næste, har jeg taget med, fordi at de skal vise, det her det må være det, man kalder Walpurgisnacht, altså natten før 1. maj. Hvis I spørger, hvem er Walpurgis, så har hun absolut intet med den at gøre. Det er en kristen helgen, som er blevet har blevet navngivet, ligesom Sankt Hans aften er Sankt Hans, der er blevet navngivet til midsommer. De har intet med årstiden at gøre, det er simpelthen bare for at give det et kristen præg. Man er godt klar, at man ikke kunne stoppe festerne, men hvis man så lige listede en helgen ind, så gjorde det jo lidt bedre, kan man sige. Ikke? Nå, her har vi heksen, som jo flyver til Bloksbjerg. Det gjorde de jo på det tidspunkt, og det var simpelthen fordi, som jeg nævnte før, der var en port, der åbnede sig ved Allesjæles aften, og der var også en port, der åbnede sig ved natten før 1. maj. Og natten før 1. maj, der kom alle spirene, altså de havde fået der lå sæd i moder jords jord, og den havde så fået en sjæl fra ånden, fra Asgård-riget, og så kom den op og spirede. Så derfor skulle døren jo være åben, kan man sige. Og her modsat, så åbnede døren sig igen, for at det døde kunne komme ud. Men heksene her, de benyttede sig så af, at døren stod åben. Fordi så var de tættere på den åndelige verden, og der var knald på, som man kan se. Og grunden til, at jeg valgte det her, det er jo selvfølgelig på grund af herren der, som I nok kan regne ud, hvem er. Og at han jo ligesom har en hovedrolle ved flere af årstiderne, blandt andet 1. maj, fordi der bliver hans sæd realiseret som naturen, som kommer op igennem moder jord, og derfor hyldede man ham, hyldede heksene, djævlen, som jo oprindeligt, som jeg kommer til om lidt, når jeg kigger på de såkaldte monstre, så hyldede de djævlen, som var en frugtbarhedsgud oprindeligt. Og det var en anden af kristendommens tricks, det var at dæmonisere de guder, som I var i nordisk mytologi, og gøre dem til ren ondskab, uden at det egentlig havde nogen som helst mening. Men ideen blev jo langsomt solgt, og man kan jo se, hvordan den har blomstret i gyserfilm. Så ham fløj de op til og takkede på den her dag. Der er også den her kæde, den skal vi lige huske, fordi den skulle gerne komme på næste billede. Her har de den med, heksene. Der har også en masse sorte katte, men den her kæde, det var jo simpelthen, når man havde høstet, og de her sjæle, de var blevet frigivet fra materien, så var de jo hjemløse. Man kalder ånderne i naturen for vætter, men der var også noget, der hed uvætter. Og det blev selvfølgelig til, at vætterne var gode, og uvætterne var onde. Men i virkeligheden var det bare, at vætterne, det var den ånd, der sad på tingene, mens den var levende. Levende kornaks, det var det, der gav den liv. Og når så kornet blev høstet, så blev den fri. Det vil sige, at den var hjemløs. Og så blev den til en uvætte i stedet for. Og de var selvfølgelig lidt farlige, fordi at de havde ikke noget sted at bo. Så det var det, der Asgård-riget skulle gøre. De skulle komme og samle dem alle sammen op, og så tog de det med ud af verden, ned til ånderiget. Og der havde man så en stor kedel,
Og nogle af jer kender måske også Den Sorte Gryde fra nogle gamle børnebøger, og var det Bastians Sorte Gryde, den tror jeg, den hed. Men oprindeligt var det Krampus' Sorte Gryde, og det blev så til, at alle de onde børn, de røg ned i den, og alle de gode børn, som havde lavet deres lektier, de kom op i himlen. Og det blev så til Sankt Nikolas mod Krampus, altså julemanden kontra Krampus i en periode. Men oplægget er, at døden jo selvfølgelig, som Krampus kom, var med på det her Askerridt, samlede alle de her hjemløse sjæle op i gryden, og når så bliver de kogt sammen, ala heksene i Macbeth, der sidder og kommer alle mulige ting ned i en gryde, så bliver de kogt sammen, og så deropad opstod de nye skæbner for det nye år. Man kan sammenligne det lidt med et træ ude i naturen. Det står med alle sine blade på. Til efteråret visner de ned på jorden og formuldes med regnormenes hjælp. Og så bliver de til opløst, og så kan rødderne tage dem op igen og lave dem til nye blade. Og det er simpelthen den proces, man kan se i Askerridtet. Det er alt det døde, det kommer ned under jorden, altså ned til rødderne, så kommer det i gryden, det bliver, altså i naturen bliver det opløst, så det kan optages igen og få nye skæbner som nye blade. Ikke præcis de samme blade, men nogle nye blade, der ligner dem meget. Så det var derfor, man havde den her bryggerkæde med i nogle af optogene. Nå, det skulle bare illustrere, at i gamle dage, der havde man det her rit, og at man var tættere på naturen, fordi man fulgte med i den cirkulation. Og derfor, så kommer så endelig langt om længe min første pointe, og det er jo selvfølgelig, at hvor vi i dag er langt fra naturen, og sidder i vores trygge huse, og varmer os, og har mad og elektrisk lys, og egentlig ikke synes, vi behøver at gå ud i kulden, eller lave noget våget, eller noget lidenskabeligt, eller farligt, eller anderledes, så var det en nødvendighed dengang, fordi man godt var klar over, netop fordi man lærte i naturen, at alting skulle dø, for at det kunne gå igen og stå. Der var ikke noget, der bare blev ved med at leve ude i naturen. Det skulle igennem den her proces, og derfor kan man sige, at det gik fra, hvis øens midte er midsommer, hvor det er varmt og dejligt og trygt, og man kan bare plukke æblerne fra træerne, men så kommer høsten, så uanset om du høster eller ej, så kommer efteråret og høster, og så kommer døden for at forny det hele, og for at give det ny kraft, og for at give det nye skæbne. Så det vidste man dengang. Og det gjorde så, at man havde et forbund med det her hav, som havet er jo så vinteren. Du tog ud fra den trygge og kom ud i på stranden, som var overgangen, og så kom du i havet ned i underverdenen, og så vendte du tilbage igen og var fornyet. Og det kan forklare rigtig mange adfærdsmønstre hos mennesker, som søger det her adrenalinkick, som man kalder det i dag. Og det kan være alt fra farlige sportsgrene til at køre hurtigt i bil, og ting, som ikke er særlig hensynsfulde over for andre mennesker måske, men det forklarer i hvert fald driften i det. Det forklarer driften i det her forhold mellem fobi og fili. Netop det her med, at du går op i et højt tårn, og så kan du gå ud og kigge ned, ikke? Og så får du det her sug i maven og trækker dig tilbage. Men man er alligevel tiltrukket af at komme derhen, fordi det her sug i maven, det går lige ind i amygdala og frigiver det her adrenalin, som jeg startede med at snakke om. Og endorfiner fører det også, som giver sådan en høj fornemmelse. Og den høje fornemmelse, den stammer jo selvfølgelig fra havet, det her kraftcenter, som vi har brug for at holde os i live som mennesker. Så vi har både en tiltrækning mod nogle ting, det kan også være mørket. De fleste har slet ikke lyst til at gå ind i en mørk skov, fordi der er jo massemordere og hvad ved jeg. Jeg kan personligt sige, at jeg har været ude i en mørk skov rigtig mange gange, og jeg har aldrig mødt en massemorder derude. Af den simple grund, at han er lige så bange for mørket, sandsynligvis, som alle andre. Så I kan trygt gå derud. Så det, I er bange for derude, det er jo selvfølgelig det, der er inde i jer selv, som I har med. De trolde og monstre, I selv har med. Og den kommer vi til om lidt, fordi det er så dem, man møder, når man bevæger sig fra den trygge midte ud mod kysten. Så begynder de her at vågne i forbund med hypotalamus, der siger, ej, nu er du altså ude på dybt vand, bogstaveligt talt. Kan du se at komme væk? Og så har den de her forsvarsmekanismer, hvis man ser det rent neurologisk, som vækker nogle trolde og siger, så ser du lige pludselig nogle underlige ansigter inde i mørket, som selvfølgelig er det, du er mest skræmt for.
om det er lysende troldeøjne eller en edderkop, eller hvad ved jeg. Det er sådan en personlig ting, men de vågner, når du ikke har kontrol over dit liv, når alt går fra 9 til 4 og elektrisk lys og dinner at 8. Så begynder virkeligheden at krakelere langsomt. Så har vi jo det her, nu skal jeg lige se, om jeg har husket at få alle billederne med. Det har jeg ikke, nej, fordi at vi mangler lige det sidste. Ja, nu tænker I, enten er ham her rigtig glad for at køre med sine køer, eller også så henviser det netop til forårsritualet, hvor at her har vi ploven, eller arten, som den hed dengang, som laver en fure, og så kommer sæden ned i furen, og livet kører videre. Så det er et stenalder hulemaleri, så de vidste godt, hvordan det fungerede dengang. Jeg ved så ikke lige, hvad det er. Det kan være, det er hans økse, men lad nu det ligge. Så springer vi over til den her, som det sidste til, hvad kan man sige, Askeryt-delen. Som jeg sagde før, det her med, at vætterne, der slipper og bliver til uvætter. Jamen, det var simpelthen det, man gjorde. Det er jo så Wickerman, Thomas Hardy, som skildrer et ægte ritual ude på en engelsk ø, og som er en fantastisk historie, 100 gange bedre end toeren med Nicolas Cage, som er pinligt dårlig. Men det gik simpelthen ud af på, at man byggede den her mand, og inde i de her, der var der så forskellige rum. Jeg tror, man kan ane et dyr der, men der var selvfølgelig, man ofrede som tak for det, man havde fået i udbytte. Og så kan vi sige, at det var dog bestialsk, fordi man endte med at sætte ild til den selvfølgelig. Men fra et religiøst synspunkt, og fra alle andre synspunkter for den sags skyld, så når man bygger noget, når du skal lave en lerkrukke, så skal du bruge noget ler jo. Så du tager noget, det er dit offer, og så kan du lave din lerkrukke. Så du kan ikke bare sige, tak for året, men du får ikke noget igen. Så det var simpelthen fordi året bliver lavet af noget ånd, så skulle man give noget ånd tilbage, så der var balance i ting. Og det bliver fint illustreret i den her film. De er lige ved at tænde bålet, kan man se. Og, der er også en bihistorie, men den springer vi over lige her. Så når vi så, det var det. Når vi så sidder der i vores trygge hjem og sidder og visner, hvis du spørger mig i hvert fald, fordi det er ikke sundt bare at være tryg og sikker hele tiden. Men selvfølgelig stadigvæk har en dragning, men ignorerer den her dragning. Det er der et udmærket eksempel på i et X-File-afsnit. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Men der er det her, det handler om gate cities, hvor at de rige inde i nogle byer har nogle områder, som simpelthen er lukket til med gitterhegn og vagter og det hele. Så de er trygge. Det er jo simpelthen inde på deres trygge ø her. Ikke? Ingen kan komme. Der kan ikke komme nogen 20. Underforstået heller ikke monstre. Og guess what? Der kommer selvfølgelig et monster inde i den her trygge gate city, fordi man kan ikke holde dem ud. Uanset hvad man gør, så vil de altid, ligesom at du har monstrene med ude i skoven, når du går ind i mørket, så vågner de. Men de vågner også, når du prøver at kvæle dem og holde dem nede i din trygge hverdag. Så ligger de og ulmer, og så kan de jo risikere faktisk at blive rigtig usunde drifter, fordi de ikke kommer til udtryk, og så kommer de ud til udtryk på en forkert måde. Man kan også se det på gyserfilm. Når vi kigger på gyserfilm fra 20'erne, der tror jeg, vi har et eksempel her. Det er den gode Max Schreck fra Nosferatu. Der var ikke voldsomt mange special effects. Man kan sige, at scenografien er fantastisk, kameraværket er fantastisk, instruktionen er fantastisk, som det gør, at der er nogle bjergtagende scener. Men der er ikke mange special effects, og når de er der, som han begynder at blive usynlige, så er de sådan rimelig simple. Men i særdeleshed kan man sige, at skuespillet er jo teatralsk, når vampyren kommer, eller pigen er bange, og det er jo, altså vi vil kalde det teatralsk uvirkeligt, men det var fordi, der ikke skulle særlig meget til dengang. Altså går vi bare de her 80-90 år tilbage, så skulle der ikke særlig meget til at skræmme folk, fordi de var så tæt på naturen. Og det var ikke nødvendigvis skræmme dem på en dårlig måde, men
når man havde set sådan en der, når I har set en gyserfilm, så har I endnu mindre lyst til at gå ud i skoven om natten. Og det er jo simpelthen fordi, det vækker noget i folk. Fordi vi har den her kultur, som vi så har i dag, hvor vi gemmer os mere og mere, så skal der meget mere til at gøre os bange i dag. Og det har vi så også et eksempel på her. Det er jo ikke Max Schreck, det her, vel?